Så er det altså nu på lørdag, at BF Lifestyle kommer til Street Food i Fredericia. Det sker fra kl. 12 til kl. 17. Og det er altså første gang i klipsen, den altså bliver vist frem med alle de nye carbon-dele. Jeg kommer ud og stiller nogle af mine biler. Jeg kommer også med en masse merchandise. Så jeg håber, vi ses nu på lørdag fra kl. 12 til kl. 17. Og ikke nok med, at jeg har en masse fede biler med, så kommer der altså også en masse andre udstillerbiler. For Street Food i Fredericia holder altså det, der hedder Street Car Event. Street Food i Fredericia er altså også kendt for at have en masse, masse lækker mad. Og det kan jeg i hvert fald huske, jeg var rigtig glad for sidste år. Så kom og få en masse hyggelige timer og en masse god mad. Vi ses nu på lørdag fra kl. 12 til kl. 17. Du kan læse meget mere om eventet inde på min webshop eller på linket i beskrivelsen. Vi ses på lørdag. Som I nok ved, så har jeg ikke været helt for heldig med min Lamborghini. Bilen holder pt. Stille og holder altså på værksted ved Tisto Auto Service. Og vi mistænker altså, at toppakningen er gået på bilen. Vi krydser i hvert fald fingre for, at det i godsøjen kun er en toppakning, og at topstykkerne altså er intakte. I det her afsnit, der skal motoren ud, motoren skal skilles ad, og så skal vi se, hvor det er bilen, den har problemet henne. Men jeg kan allerede afsløre nu, at den her reparation bliver meget, meget dyrere end først antaget. Jeg er faktisk kommet en del videre siden sidst, hvordan er det her store kæmpe konsol blevet afmonteret, hvor klimakompressoren sidder og den vandkølede generator. Den bære sektion af udstødningen, du sagde, den oprindeligt har siddet i begge sider, er afmonteret. Det forreste kardan, så giver stræk, afmonteret. Og jeg er i gang med at afmontere de bæreste drivaksler. Vi er efterhånden tæt på og skal have motorgearkasse ud. Så er det sidste er afmonteret. Kødbeslanger og skjold og stilkabler. Og den så var der små ting, hist og pist. Som I kan se, så hænger den nu i kranen. Det er jo små 400 kilo, der hænger her. Motoren vejer 235 og gearkassen 80. Er det værste diff vejer, ved jeg ikke, men vi er tæt på de 400 kilo samlet. Jeg er lige ved at finde balancepunktet her, så vi kan få den fri. Rykker det sidste fri. Den er egentlig rykket fri og ophængt nu. Og lige kom cirka 10 cm tilbage. Nu må vi lige se, om jeg skal have vinklet den lidt. Jeg har nu vinklet motoren, eller skyde på en 10-15 grader. Så den, I kan se, den er løftet noget højere hen bag i for at gå fri faktisk på vej ud. Nu har vi en del luft hen foran. Nu er den godt på vej ud. Så lige hæves det sidste, og så er den faktisk fri. Jeg glemte lige at fortælle før, at jeg egentlig har, hvad kan man sige, bundet bilen fast til liften med stropper i begge sider. For nu når jeg har fjernet de her 400 kilo, så er jeg ikke lige helt bekendt med balancepunktet, så den skulle nødt til at gå på snuden jo. Fri. Så nu er det bare et spørgsmål om at køre lige tilbage, så er den faktisk ude. Det skal nu være en klump. Nu har vi gearkassen, som faktisk næsten ikke engang er fri i kaminen endnu. Så fik jeg motoren ud, men det er noget af en klump. Her har vi den 7-trins semi-automatiske gearkasse med én kobling. Lidt eller VVSDSG, bare med én kobling. Og lavet meget, meget slank og smal, for at kan være i den smalle krængtunnel, og så ellers den store i 12 på 16,5 liter. Vi har nu fået lavet noget værktøj til timing af motoren, så som I kan se her, så har jeg drejet cylinder 1 op i låste lydpunkt med en målure. Der er ikke nogen mærker, så det er den måde, man gør det på, hvor stemplet det vender. Her har vi de fire stykker værktøj, som låser knasterne, som er skruet ned med gevind ned i ventildæksel. Så som den står nu her, så er den egentlig klar til at få afmonteret topstykker inden så længe. Vi kom en masse reservdele i dag også, så vi er klar. Toppakning og vandpumpe, bolde, diverse pakning. Så er begge knastkæder afmonteret og forstiller hjul. Begge ventildæksler, som egentlig også er knastoverfald, er også afmonteret. Nu er det egentlig kun at løsne topstykkerne. Det bliver spændende at se, hvordan det ser ud. Her har vi så begge ventildæksler. Skorstræk knastoverfald og alle fire knaster. Ventiler til forstille hjul. Nu går jeg i gang med at løsne de der topstykker.
Så er vi her igen. Vi er over ved Lamborghinien, og det er ved at være en lille måned siden, jeg har set den her bil her sidst. Den har været lidt savnet, må jeg sige. Og motoren, den er altså røgnet ud af Aventadoren. Det er sådan, det ser lidt mærkeligt ud, det her, Alex. Hold kæft, et stort. Det er stort og vildt og voldsomt. Ja. Jamen blandt andet, hvis du kigger på den smalle krangtunnel. Ja, den er faktisk ikke særlig. Nej, der har man jo ikke konstrueret gearkassen. Meget lang og smal, som jeg tror også, jeg fortalte lidt tidligere. Ja. For også, der kan være nogle personer i bilen, ikke? Jo. Nu kan vi jo rigtig se det her med, at bilen er bygget op i sådan et cockpit. Ja. Hvor at hele det her, om det er jo egentlig bare en ramme, der er boltet på selve carboncellen. Ja, lige præcis. Ja. Så det kan man jo se herinde. At den simpelthen bare er hele den sektion, I ser herfra og tilbage, det er faktisk bare noget, der er boltet på selve cockpittet. Meget sjovt bygget op. Men det var så meget racer-agtigt, det hele. Det snuser lidt af Formel 1, og ja. Også det er jo alu rammer, ikke? Og når det hele er monteret, så sidder der også diverse skråstiver i kryds helt over, og der sidder også nogle nede i bunden på krydset. For stivet hele af. Ja. Ja, og det er jo en af de ting, man virkelig kan mærke, når man også kører i bilen, det er virkelig, at den er bygget til det. Ja. Altså den er stiv som ikke noget andet. Det er ret bevægelser, der bestemmer dig, ikke andet. Ja. Ja. Men du har gået og arbejdet lidt på bilen, Alex, imens jeg har ikke har været her. Ja, og, der har været lidt ferie indover. Ja, også det. Også det. Jo, men altså, lige om lidt så går vi hen til motoren, og der er også meget at fortælle der. Det kunne jeg forestille mig. Ja, i her er alle pakker klar til at gå køre den anden vej og mærke det op og så videre. Og der er bestilt en masse dele, som også er kommet. Lige nu her, så, eller faktisk i morgen, får jeg en rette skinne. Jeg lige skal have målt topstykkerne ned og blokken på pakkefladen også. Okay. Lige en vurdering af, om der er en skævhed, eller det bare er pakningerne, der er defekt. Og det krydser vi fingre for. Ja, nemlig. Vi skal helst ikke ud i, at der er noget med topstykkerne, fordi så det bliver ikke sjovt så. Men lidt sjovt lige at se Aventadoren igen, og meget underligt lige at se sin egen bil uden motoren i. Hvordan var det at hive den ud? Det var ikke bare lige. Jeg har faktisk også lige filmet lidt og bringet det. Ja, fedt, fedt. Jamen, de har nok allerede set herude, så. Og hvad hedder det? Jeg stod selv med det, men en dag jeg lige var selv, så... Har du selv stået og hævet ud med motorkranen og det hele? Så jeg har sådan en, jeg kan vinkle den med forskellige vinkler, så tager jeg et lille step ad gangen. Men der var ikke mere end en my på hver side. Og så skulle den vinkles op, da den først var fremme, ikke? For at få den ud fri af bagvinden. Okay. Og så, shit, og så man. Tilbage. Men jeg har, det er jo ikke bare en lille motor. Hvad siger du? Det er jo ikke bare en lille motor. Nej. Skal vi gå hen og kigge på den lige? Så får vi lige kameraet på den på der. Og det er jo ikke bare, når det er en V12'er. Altså normalt, så vil jeg jo sige, normalt så er det her jo til én motor. Ja. Men der sidder bare lige to på. To gang, topstykker. Det er gang to, ja. Så hvad hedder det? Her har vi de der ventildækser, som også er knast overfald. Og værktøjet er for lavt, kan man se. Det sidder heroppe under her. Over hjemme her. Ja, holder knasterne. Ja. Både til timing, altså på mærkerne, ind i trakæden, men også til at holde knasterne ved monteringen. Okay. Det kan man se senere. Og det er for, at de skal vende rigtigt, eller for, at de ikke giver sig, i forhold til, hvor motoren stempler og alt det her, det står. Og der er nogle VPT-hjul, altså justerbare takthjul, i forhold til unitryk, der regulerer knast-timingen. Ja. Er der meget sådan elektronik, der sidder og måler på sådan noget her? De her knastfølger sidder over, hvor forstillingen af knasterne. Der sidder selvfølgelig en for hver hjul her. Så det, og så sidder der en ventil, der så regulerer efter det, som egentlig lukker udtryk ud til de her hjul. Så det er de ting, de arbejder sammen. Ja. Så kan det jo også være, hvis ikke man er omhyggelig og får det godt rigtigt, at den melder fejl, fordi den overvåger timingen bagefter. Ja, og så skal man tage det hele skiltet igen. Så. Ja. Så, man skal så det er vigtigt, at man får det rigtigt første gang. Ja, så må man hellere bruge lidt mere tid og så være omhyggelig. Men det må være en sjov opgave for... Det er også. For en mekaniker, som virkelig godt kan lide sit arbejde. Jo. Igen, det er lidt ud over det sædvanlige. Det må man sige. Ja. Og så er det også måske en opgave, hvor man ikke bare går ind og så bare laver det, fordi der er en masse ting, der måske skal undersøges og lige skal nørdes ned i. Det er det også, fordi nu er der ikke så mange data der er tilgængelige på den her bil, så der må man lige finde en smutvej. De er meget lukket med oplysninger omkring alt det her. Det er de. Så det, der sidder støttebold over på blokken derovre. Ja. Med fin gevind. Dem her, det er genbrug. I princippet så behøver du ikke skifte møtrykken. Det her, jeg har så bestilt nogle nye for at forsikre, og nogle skiver, og de skal smøres godt på anlægspladerne på grund af friktion, når du spænder, ikke? Det betyder en del, at du spænder det rigtige moment, når du har smurt anlægspladerne på de ting, der bevæger sig, når du spænder. Og når du har fin gevind, så kan du spænde noget hårdere. Det skal du også kunne, når du har en så højtydende motor med en ståltop. Ja. Der sidder stemplade, der hæver kompressionen noget voldsomt, fordi at her midt på, der ligger den over pakkefladen, så den er højkomprimeret. Ja. Det var toppakningen, der er gået, Alex, og det har vi ligesom fået bekræftet nu, fordi du har fundet et sted, hvor man faktisk kunne se, at toppakningen havde været utæt. Ja. Vi prøver at vise folk det. Det er ret tydeligt, og der er flere steder, men det her det er det sted, der er mest tydeligt. Her, hvor de to foringer ligger sammen, lige præcis her, der har du en kølkanal lige opad. Okay, så der den kø, altså vandet, det løber herinde? Ja, det løber ind omkring foringen der. Ja. Og der kan du se på toppakningen der,
hvor der faktisk er et bryd, fordi det her så mørke... Ja, den er slidt af. Det er som en gummiblæk, der er sprøjtet på, jo. Den egentlig er brudt. Ja. Så der har været en passage der. Og du kan også se på det ene stempel her, hvordan det faktisk er skyllet ren. Men det så der egentlig normalvis ligger på, det er skyllet ren køle. Ja, men det kan man jo hurtigt se, eller for, i hvert fald hurtigt i forhold til herover. Ja. Det er meget tydeligt at se, at den er helt blank herinde. Og du snakker, der allerede lagde vand i? Ja, selvom jeg den ikke var drænet fra vand ved afmontering, så lagde der faktisk lige en lille sø her. Når den vender skrå, så ligger der en lille sø hernede i bunden. Ikke? Det var det, jeg fortalte i forrige video, hvor jeg altså viste det her med, når en toppakning er utæt, at vand, der løber herind, at det så kommer til at ligge oven på stemplet herinde. Og det er egentlig ikke så godt for selve dine stænger derinde, fordi at når du så drejer motoren og vil tænde den, jamen så... Du kan ikke komprimere væske, og det skal flyttes på en eller anden måde. Det er ikke godt. Altså havde det nu været en dieselmotor, som egentlig er noget højere komprimeret på grund af en anderledes måde, det er bygget op på, så havde vi nok været ude i en bøjt pejlstang. Nu her, og have et skilt ad, så vil jeg lige have tøndt motoren for at se, om der nu skulle være noget med noget stempelhøjde på dem, bare lige for at se. Jeg tror det ikke, men jeg gør det alligevel. Ja, bedre safe end... lige sorry, præcis. Men det var primært herover, den var utæt så. Ja. Men der er også på den anden cylinderrække herover. Der var herover også? Ja, du kan se blandt andet på den der. Ja, der har også været... Ja. Og så også på, hvis du kigger op under, du faktisk ser over i den anden ende her. Så der er også noget, der er skyldt rent der. Ja. Så det har været begyndende over i den anden side også. Okay. Så det er ikke... Så det er faktisk begge toppakninger, der sidder på, fordi der sidder jo en på hver side. Lige præcis. Og de er næsten identiske. Der er kun en lille forskel på grund af... Ja, den ligger der. Ja, men de er næsten identiske. Ja. Og de vejer der også lige noget, hva'? Ja, det er sådan en flerlags pakning. Der er tre lag, der er nittet sammen. Det er ikke ligesom de toppakninger, jeg som har haft i hænderne før. Nej, altså... I gamle dage, der var det jo noget anderledes materiale, men faktisk de fleste biler der, det er ståltoppakninger. Ja. Der skal man være lidt mere hysterisk med skævhed på både blokker og på topstryk. Ja. Og jeg har egentlig købt noget specielt lim fra en leverandør, som skal sprøjtes på den her pakke. Det har jeg egentlig haft succes med i motorsport. Ja. Det bliver sprøjtet på i flere lag, og får lov til at sidde. Og for ligesom at... Jamen det kan gå ud og ligge afsted, hvis der skulle være en lille vest, du ikke kan se, eller et eller andet, du ikke lige har taget højde for. Så bliver det fyldt ud af det, så. Ja. Ja. Men det er så langt, vi er. Ja. Vi har fået topstykkerne af, toppakningerne af selvfølgelig. Fundet ud af, hvor problemet rent faktisk var. Yes. At der var rent faktisk en revne i herovre. En af de ting, jeg var bange for, Alex, det var, at når du hævde topstykkerne af, du ringte til mig og sagde, at en af topstykkerne var flækket. Det er der ikke endnu. Ikke synlig. Nej, ikke synlig. Men i forbindelse med planningen af dem, så tryk på de her. Ja, fordi det vi snakkede om, der ville være rigtig træls, det var, hvis nu at der var en revne herinde. Ja, og der, det er jo det, jeg var bange for, at der var en stor synlig revne. Det er mange gange, nogle gange er de også synlige, så der man ikke er i tvivl, og andre gange er de ikke synlige. Og nogle revner, de åbner sig først, når, hvad kan man sige, at den når en vis temperatur i aluminium. Okay, så vi kan godt risikere, at der er noget med topstykket? Altså, der er minimal chance, men ja. Okay. Der er stadigvæk en lille risiko. Det krydser vi virkelig fingre for, der ikke er. Hvad er det, du har liggende herovre? Det er de hydrauliske ventilløfter, jeg har taget ud. De sidder her oven på... på ventilstammen. Ja. Det er en, den knasten trykker på, og i den anden har du ventilstammen, og den udligner, der skal ikke justeres ventil på sådan en bil, den udligner jo hele den spilrum, der er der. No. Og det er også derfor, jeg har mærket dem op, for jeg vil egentlig godt have, at de sidder samme sted, for ellers så skal man normalvis klemme olien ud af dem. Men det har man nogle gange lidt dårlig erfaring med, at den så kan sætte sig ikke udligne. Så jeg sætter dem i samme sted som før, og så er der ikke noget problemer i det. Okay. Så jeg har mærket dem op. Der er også lige et par stykker, hva'? Ja, der er jo 48 i hele. Så, det er helt vildt. Nå, du har fået nogle nye dele hjem fra Lamborghini af. Skal vi lige prøve at se, hvad der er kommet hjem? Ja. Jeg har faktisk haft det pakket op lige for at tjekke det op. Hold da op, så får man det simpelthen i sådan en Lamborghini-kasse der også. Ja. Fint skal det være. Ja, faktisk hjertet i det hele, hvis man kan sige det sådan. De nye topbakninger. Ja. Det kender vi alt for godt for, de her unboxingsvideoer og alt det der tape der. Ja. Det ser sådan der ud. Og hun bare ser ud, så de bruger en anden underlægger lige, og nu får den ikke helt... Nej, den er ikke med til de andre derovre. Det kan være, det er noget bedre og noget det her måske. Altså jeg kender Elring fra uoriginale pakningssæt, men det er ikke fordi det skal være noget forkert, men der er selvfølgelig låst på her, du kan ikke købe det udenom på nogen måde. Okay. Så det hedder kun én vej. Ja. Og bestille original. Men underleverandøren er noget et mærke, jeg kender fra, fra uoriginale pakningssæt. Okay. Så, men bestemt ikke noget dårligt om det. Okay. Nej. Altså, så længe de holder tæt, så gør de deres arbejde, jo, kan man sige. Ja, men... Og hvad har vi mere hernede? Jeg kan da se, der er det bestilt godt med pakninger og... Jeg har bestilt en ny vandpumpe, jo. Ja. Lige når udtæt, den er her. Lidt specielt sag, egentlig, fordi den bliver trukket af nakket. Der har vi skovhjulene, der flytter vandet. Hvad hedder det?
det ligner sådan en lille turbo, når man lige siger, ja, men det er kompressor eller sådan et eller andet. Lidt samme princip, kan man sige, ja. I overtræk. Men her har vi et drev. Normalvis på nogle vandpumper, nogle bliver trukket med tandrem, der har du et drevhjul med takker i, ikke også? Og andre, der er det en håndskive, hvor den sidder udvendigt. Men her er det en aksel med stråler i, som trækker, så det er lidt specielt. Ja. Men det var, så, der var en dårlig vandpumpe på den også, her, hvor den var begyndt utæt, eller hvad? Ja, det var den. Ah. Så lige alt omkring det her vandkredsløb og så videre, alt hvad der, jeg har skiftet også termostaterne. Alt hvad indebærer det der, det blev skiftet for at være sikker. Ja, fordi man skal jo ikke ud i, at man får den lavet, og så fejlen kommer igen, eller hvad man kan sige. Man kan faktisk også lige vise, nu når vi er i gang med at snakke om vandkredsløbet, så sidder der faktisk to termostater nede i væg dernede. Ja, skal vi prøve at kigge lige? Ja, hvor du har det øverste væksel, som så skal af. Så sidder der en termostat dernede, de ligger faktisk to nye herhenne. Ja. Men det er en termostat ligesom alle mulige andre okay. Biler, så hvad hedder det? Og så skifter de der to kølevand, som du føler sidder her fra den ene her. Der har faktisk stået noget vand op over den. Nej, det kan jeg da godt se, ja. Ikke kølevand, men vand fra regnvand. Jeg tror fra taget af. Og det er sådan, at han lige kunne rende lidt ned i vejet. Okay. Så det er måske også noget, man lige skulle kigge lidt på. Ja, ja, så der ikke kan løbe vand dernede. Ja, for det ligger så bare dernede. Den her den sidder jo højere, og ja. Den har ikke, nej, men det, den er ikke så udsat. Nej. Så det er en designerfejl. Ja, et eller andet sted, ja. Så det bliver også skiftet. Så alt, hvad der omhandler kølevands kredsløb og så videre. Ja. Det er skiftet for at være sikker. Ja. Efterfølgende er det ikke noget, du bare lige kommer ned og skifter, for du har indsugning henover her. Ja, ja, det er jo, altså, og det er jo det, man kan jo lige så godt få de ting taget med nu, fordi at ellers så skal man til at have skilt det hele ad igen jo. Til gengæld så ved man også, når man så er færdig med sådan noget her, så har man en nyrenoveret motor, eller i hvert fald fået skiftet alt, hvad der nu. Ja, og egentlig, man ved med god samvittighed, at nu de ting, der er i orden, der omhandler det, der er gået i stykker, og fået lavet service med skiftet i tandrør og hvad hedder det, luftfilter også, når vi er i gang. Ja, ja, jeg købte bilen, han sagde jo faktisk, at bilen den var helt nyserviceret dengang, at jeg købte den. Og jeg var sådan lidt, fordi det er ikke nogen hemmelighed, ejeren, jeg købte bilen af, eller ham, jeg købte bilen af, han har jo godt vidst den her defekthed med toppakningen. Så han har rent faktisk solgt bilen til mig defekt. Men hvad med service og det? Er der blevet overholdt det så, som han også lovet? Altså nu ved jeg ikke, den er gået. Jeg har ikke helt styr på intervallerne, for nu har kørt de der godt 60.000, og jeg vil tro, at luftfilter sådan noget skal skiftes der, uden jeg lige helt kan slå det op. Ja. Så skulle de jo egentlig have skiftet der, okay. Man kan sige, i forhold til det, den har kørt nu. Men nej, det er ikke skiftet. Det er det ikke. Okay. Men jeg havde også en mistanke om det, fordi at, ja, det... Ja, det siger sgu meget om det der med, at man sælger noget, der er defekt, og de springer over, hvor gader er lavest. Det er meget ærgerligt. Ja, det er det. Det er det godt nok. Det lærer man af igennem tiderne. Sådan noget. Og det er jo mega ærgerligt for mig, at man står her i dag. Det skulle jo også lige have været mit år, hvor jeg egentlig havde investeret alt, hvad jeg egentlig har i den bil, og så ligesom fået bygget en forretning op. Og så sker det her, som gør, at man bliver slået en kilometer tilbage. Til gengæld så er der noget lærer. Altså, der er noget, man lærer noget igennem hele livet, og det her det er jo så en af de ting, hvor jeg også har lært noget af. Og så igen, at man kunne komme i drømmebilen, og man måske har været lidt for ivrig, og så bare taget og slået. Jeg havde jo faktisk en lille mistanke om, at der var noget med den, da jeg var ude at prøvekøre den allerførste gang, fordi der begyndte den faktisk at smide en røgsky, da jeg var ude at køre i den. Og så var der ikke noget efterfølgende. Da jeg så kørte hjem fra Sverige af, der holdt vi ind på Burger King. Kan du huske det? Ja. Og da jeg så gik ud af tænder bilen, der begyndte den faktisk allerede at ryge der. Så allerede der havde jeg en fornemmelse om det. Det er så ikke noget, jeg snakker om offentligt, fordi at jeg havde det sådan lidt, okay, hvis jeg allerede nu siger, at okay, jeg tror, der er noget med bilen, så ved vi også godt, hvordan internettet er. Okay. Og det gad jeg bare ikke, så derfor ville jeg hellere vente på, at jeg ligesom vidste, okay, der er et reelt problem, vi har fundet ud af, hvad problemet er, og så ligesom involvere folk i det der. Altså sige, okay, jeg har sgu egentlig i god sådan købt katten i sækken, men nu får vi styr på det, og når det er færdigt, jamen, så står man med en bil, der bare er... Altså, der bare spiller. Der var faktisk også en ting, du har nævnt før, at du opdagede, at kølevandsdæksel på ekspeditionsbeholderne ikke var spændt. Ja. Og den kan vi faktisk lige gå ind og se, for det er også en af de ting, jeg gerne vil have skiftet. Ja. Den holder... Skal vi prøve lige at finde den? Ja. Skal vi lige fortælle? Den skal holde... Ja, fordi da jeg kommer hjem med bilen, beder den efter vand. Og der går jeg ud for at efterfylde vand, men der sidder kølerdækslet altså løs på. Og det har han jo gjort for, at der ikke skulle danse tryk i kølersystemet. Yes. Så allerede der vidste man jo godt, at det var en ikke helt ærlig sælger, vi har haft med at gøre. Ekspansionsbeholderen, der ligger her. Det lå her ikke bare, det lå. Ja, fordi den udlufter sig selv normalt. Ja. Eller normalt. De gamle biler, jeg har haft dem, hvis man har skiftet vand på dem. Ja. Jeg havde en gammel BMW engang. Den blev ved med at springe kølerslangerne. Og jeg kunne simpelthen ikke finde ud af, hvorfor. Så fandt jeg ud af, at det var, fordi jeg skulle udlufte kølesystemet. Og så holdt den der. Blandt andet. Ja. Og hvad hedder det? Den her, den skal holde... fra 1 bar til 1,4 bars tryk i systemet, fordi altså jo mere tryk, jo højere kogepunkt. Mm. Altså sådan er det med alt væske, ikke? Når du nu vakuum i væsken, jamen, så vil den koge noget før. Mm. Så ved tryk, der er kogepunkt noget højere, det er
ja, det er noget over de normale 100 grader, som er på væske uden tryk, der er vi noget højere. Okay. Alt efter hvor meget tryk vi er på. Så jo mere tryk, jo højere kogepunkt. Ja. For 100 grader op efter. Og den her, den skal så være i orden, jo, ikke? Fordi hvis ikke, den kan holde det tryk, og den åbner for tidligt, jamen så har vi jo chancen for, at den bliver højere igen. Ja. Ja, så det er faktisk ret vigtigt. Altså selvom det bare er et lille låg, så er det faktisk ret vigtigt, at den er funktionel. Det må man sige. Ja. Og så har man godt testen, og det har jeg også tænkt mig at gøre, men jeg har jo egentlig, uanset hvad, tænkt mig at skifte. Ja, så man er sikker på, at... Ja, jeg vil blandt alle stuer, så jeg så lidt prøve at sætte tryk i den. Og når den så er spændt, jamen så skulle vi jo, efterhånden som jeg rammer de der en bar, når jeg pumper, så skal den begynde at åbne 1, 2, 1, 4, hvor det så... Der kommer luft ud her. Ja. Svarende til, hvis det nu var vand på, så ville det vand, der ville komme ud der, hvis den kom op og blev så varm. Ja. Ja. Så det er den sidste ting, jeg lige skal have med over med det kølesystem, for det skal bare spille. Ja. Så, Alex, hvad er det der? Den store... Jamen det er jo fordi, det er tør som smøring. Det vil så sige, at den har ikke så stort bundkar som sådan. Det meste motorolie er egentlig i tanken der. Hvor mange er det? 16 liter olie eller sådan noget, der er på sådan en motor? 10-12 stykker. Jeg er faktisk ikke sikker. Nu har jeg ikke lige slået op, men det har været på en Galardo, det er 10 liter for eksempel. Men den her skal selvfølgelig have lidt mere. Ja. Gætter på 12 gætter jeg på. Okay. Ja. Ja, det er mange liter. Men det skal så også finde ud af. Det skal være sådan en rimelig afstand. Den skal køres varm og stå lidt, og så pejler. Ja. Ja, fordi det er også lidt anderledes på Lamborghini, at der går du ikke ud på en kold motor og måler. Der skal du have bilen driftvarm, og så skal du lade den stå et minut, tror jeg det er. Ja. Og så måle kø, eller hvad det hedder, måle oliestanden der. Der er også rigtig mange, der har sagt til mig, når jeg har gjort det. Brian, du ved godt, du skal måle olie, når motoren er kold. Men det er, sådan er det altså ikke på en Lamborghini. Nej. Det er det ikke. Nå, jamen spændende. Det er noget af en opgave her. Jo, der er lidt at styr på. Ja, det må man sige. Og forresten, der var lige en ting med, at jeg snakkede om med de drev fra remhjulet ind til klimakompressor. Du kan se her, der er noget frigang her. Ja. Noget friløb her. Ja. Det er lidt svært at se, men det er faktisk ind i den sekskant, der driver. Det er kaldet blyant. Okay, der er noget slør i. Ja, det er det, man kan se. Ja. Ja, der er ikke direkte kontakt. Det skal vi lige kigge på, fordi den der klump, den sidder faktisk bag på motoren. Hen over der, hvor kædetrækket er. Okay, så den er ikke... Den er ikke sådan lige tilgængelig bagved. Nej. Og der er også bestilt nye strammer og nye medløbhjul og nye rem. Okay. Fordi når det først er samlet, så alt undervognen, de fjederben og det hele, det sidder ind over bagved og rammer og det ene og andet der, så det er ikke bare lige kommet ind igen. Nej. Det hører egentlig med under søvn, så lige holde og tage ting i opløb. Ja, ja. Ja, fordi det er træls igen at få det samlet, og så et par måneder eller et halvt år efter, så skal til at have det skiltet igen for at komme derind. Det er nu er det næsten en samme arbejdsgang, ikke? Og jeg har godt delen af kostet nogle penge, men det er for, vi kan lige så godt gøre det. I sidste ende, så er det nok godt givet ud, Men hvad så? Hvad er status så nu, Alex? Hvad, Jamen i morgen, der er vi alle sammen meget klogere jo. Altså, ja. Der hvorfor? Det var der, vi... Jamen jeg har bestilt en retteskinne, der er noget længere. Kan vi lige prøve at vise det lige, hvordan det lige fungerer? Der er også rigtig mange, som altså spørger efter en opdatering omkring min Viper, og den holder altså her. Jeg har bare lige set en del kommentarer de sidste stykke tid om jeg har solgt den, eller om jeg stadig har den, og så videre. Den holder altså herover, og der er også lige nogle ting, der skal laves på den. Så det er bare Supercar Life, det er, at ens biler, de holder på værksted. Normaltvis så har man sådan et fint værktøj, der hedder en retteskinne, som selvfølgelig er snorlig. Ja. Men den her, den er mest beregnet til en 4-cylinder motor, ja. Den har en længde på... Den er ikke lige så lang. Nej, den har længde på en halv meter, jo. Der har jeg så udført en eller anden meter. Okay. Som så kan dække hele den der lange flade der. Ja, så det vil sige, så lægger du den på? Jeg tager den diagonalt helt herude fra, hvor forgården er i kæden, og så over her. Okay. Og diagonalt på det andet led. Ja. Og man kunne egentlig også godt tage den lidt på tværs med den lille her, hvis det var. Mm. Den vej her, hen over her. Ja, for at være sikker på, at der ikke er noget, der er forslået sig. Ja. Ja. Når man så har den til at lægge på der, så kan man jo med et søgeblad. Jeg gætter på, jeg har ikke fundet data endnu, men jeg gætter på, når vi er i stålpakning og så videre, så er det maks 500 dele skævhed, der må være. Det vil så sige, hvis nu du holder dem på, og du kan se noget luft, noget lys herinde under, og kan få en søgeblad igennem, der er over 500 dele, jamen så er vi allerede ud over tolerancen. Det kan så, hvis ikke man gør noget, så kan det resultere i, jamen altså får vi at spænde det sammen igen, så det er ikke sikkert, at den trykker ens på pakningen. Nej, og så har vi en utæt igen. Ja, lige præcis. En utæthed igen. Ja. Eller så vil den i hvert fald måske komme kort vej tid efter. Ret hurtigt efter. Ja. Og når du så egentlig har et brud igen ret hurtigt efter, jamen så går det stærkt. Ja, ja, ja. Så spreder det sig. Ja. Ja. Så det er næste step i morgen, så der ved jeg lidt mere. Okay. Og vi håber så vi får at krydse fingre for, at det egentlig bare lige er en fin pusning af pakfladen og rengøring af resten. Ja, og så toppakninger på. Ja, og så kører vi den anden vej. Ja, lige præcis. Så vi er derhenne af nu, hvor det alt er skilt ad. Nu skal vi lige have styr på nogle ting, og så snart lige er det, jamen så kan vi begynde at arbejde den anden vej igen. Yes. Yes. Jamen vi krydser fingre for, at selve topstykket er i orden, og at... Ja. Gange to. Jeg bliver simpelthen lige nødt til at have den her Ferrari her med på kanalen. En 328 GBT. Vanvittig flot bil. Og ikke nok med det, så selvfølgelig
Så er den manuel pind. Og vi har lige en mand, der lige ligger og leger hernede. Og som vi snakker om før, så holder viberen altså her. Der er rigtig mange, som har skrevet i de sidste videoer, hvor viberen den er. Den holder sig over ved Tisto Bauto Service. Der er enten gået en toppakning eller en vandpump. Og jeg ved ikke helt, hvad der egentlig er sket med bilen. Så story of my life. Den er holdt herover i en del stykke tid, og det er egentlig bare fordi, at jeg har stillet den herover og sagt til Søren, at den skal laves en gang, når der er tid, og der er ikke noget hastværk eller noget som helst. Men jeg kan godt mærke nu, at når jeg ser bilen, så begynder jeg lidt at savne den, og jeg tænker også snart, at vi skal have den gjort færdig nu, sådan at vi kan komme ud og køre i den. Viberen var jo rent faktisk min drømmebil, som var, ja, Superen var min første drømmebil, efter den drøm, den ligesom blev opnået, så var det næste mål for mig altså at komme i en Viper, og der købte jeg altså den her, og har haft plader på i 2 sæsoner, og så, så lånte jeg bilen ud til en, som måske ikke lige behandlede den helt så godt, og da jeg så fik bilen hjem igen, så var bilen i stykker, så der er jeg bare uheldig, men det er som det er. Lille opdatering omkring Viberen, den holder jeg over ved Tisto Bauto Service. Den skal nok snart blive lavet. Det skal selvfølgelig også være penge til alt, jo. Og det er også det er en anden ting, Michael, fordi at, jeg er ikke millionær. Jeg vil ønske et eller andet sted, at rygterne var sandt med, at min mor hun betalte alle mine biler og hele mit liv, fordi at så var alle bilerne ude at køre med det samme. Men det er altså kun rygter, desværre. Nogle gange kunne man egentlig godt ønske sig, at de rygter, de egentlig var sande. Ja, det havde været fedt, ja, hvis det var sandt. Ja. Så en lille opdateringsvideo omkring Aventador'en her. Vi glæder os til, at motoren den skal den vej i igen. Så ja, tusind tak, fordi I satte med. Og så er der selvfølgelig ikke andet at sige end... Live your dreams. Live your dreams med Supercar Life, hvor at alle bilerne holder på værksted. Live your dreams. Tiden den flyver, men jeg står stille. Jeg kigger tilbage på det, jeg drømte om. Alle de ting, som jeg gerne ville, er nu ikke længere i mine drømme. For der er ikke noget, som du ikke gør, hvis du bare tror på dig selv. Så kan drømmene kun blive større. Live your dreams, det er det, jeg gør.